never enough. You know that I will always give you, babe. 'Cause, babe, you are so beautiful. Ja, jeg ved det godt. Jeg er ynkelig. Jeg vil virkelig ønske, at jeg ikke var det. For jeg er så træt af den brændende smerte. Og nogle gange vil jeg ønske, at det var omvendt. At det var mig, der gav den samme smerte. Men det kan jeg ikke. For jeg har ikke nogen fucking ryggrad. Var der mere, du ville? Nej. Folk må ikke vide det. Det tror jeg heller ikke, de vil. De har nemlig deres skyklapper på. Og jeg vil helst ikke være ham, som skal fjerne dem fra dem. Så det jeg gør, det er, at jeg smiler. Jeg smiler til dem, selvom jeg er fanget. Fanget i alt det her kærlighedspis. Det er jo så svært, når alle de gode venner, de bliver ved med at klynge sig fast i hovedet på mig. Og lindre hadet. Var du sød. Og jeg har prøvet alt. Gået til terapi. For at finde svar. Finde ud af, hvordan alt det her kærlighedsgejl, det fungerer. Stop it, Mary. I don't want to hear any of this. I'm leaving. No. Please, James. I really do love you. I always have. Ever since that night on the bridge. Didn't you tell me that? I didn't think you would ever feel this way about me. I was scared. Scared of losing you. But the truth is, I have never loved anyone like this before. Jeg er ved at bryde sammen. Jeg kan ikke glemme det. Jeg tror godt, jeg vidste det. Jeg turde bare ikke sige det højt. Men alligevel, så kom det som sådan et fucking stort chok. Al den smerte. Folk kan slet ikke se det. Sårene er nemlig usynlige. Men det er vinden også. Men det betyder ikke, at vi ikke mærker den, når den kommer. Hey. Kig på mig, når jeg taler til dig. Godt. Kan du ikke se, at det her, det gør så fucking ondt? Så er det derfor, jeg slår op med dig nu. Hvis bare jeg kunne.